der bor en bæger i Nørregade. Han bærer kringler og julekage. Han bærer store, han bærer små. Han bærer nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og helste grise og peberkager. Så har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå.